og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille med Rocket League sammen med min gode ven Oscar. Ej, hvorfor var du orange? Jeg kan være lidt blå. Nå ja, men jeg har ikke spillet det her spil i sygt lang tid på keyboard. Ja, jeg skal bare lige vende mig. Okay, det var sådan man dashede, og det var sådan man hoppede. Okay. Det er fordi, jeg har glemt hvordan man spiller Rocket League. Jeg har ikke spillet det i sådan 10.000 år. Nej! Af dem, ja. Ja, de er ret gode, synes jeg. Husk nu at like og subscribe. Og hvis I ikke hører os i, så undskyld. Og grund til, at der ikke har været så mange videoer ude på det seneste, det er fordi, jeg lige har forstået foden, så det er derfor. Det gjorde jeg også. Jeg blev sprunget ud i luften. Men jeg kommer nu! Ej, sorry Ossie. Og hvis jeg siger Ossie, det er fordi, det er det, jeg kalder ham. Ja. Kommer. Boom! Fedt. Fik du mål, eller fik jeg? Jeg scorede, ikke? Jo. Og boom! Jeg kan godt køre efter bolden, hvis det er. Nå, vi spawner begge to i det der sidested. Lige ind i målet! Nej! Det havde været så fedt, hvis den bare var røget lige ind i målet, det der. Jeg kom til at køre ind i den forkerte person. Nej! Du kørte ind i mig, og så fløj jeg bare væk. Men jeg har en idé. Jeg kommer! Jeg kommer nu. Og så misser jeg bolden. Jeg misser bolden, efter jeg kører op på taget. Jeg ved det ikke. Ja, jeg lægger den ind. Nå, det troede jeg, det var. Der! Ej. Og husk nu at like og subscribe, hvis I godt kan lide den her video. Jeg missede. Jeg vil lige være at lave selvmål, tror jeg. Han kørte ind i mig og gav mig et boost. Og så du kørte lige væk fra... En af dem er målmand. Nej, du kørte ind i mig, så jeg missede. Gider godt lade være med konstant at køre ind i mig, mand. Forkert side, Kasper. Jeg skød den over i den forkerte side, min fejl. Smart. Nej. Jeg kommer nu. Nej, hvordan fik jeg ikke den? Og så du ser mit boost-ting. Jeg får aldrig det der store boost, halløjse. Du stjæler dem! Det er fjerde gang, du stjæler dem fra mig også. Første gang, jeg får stort boost, de er sådan 5 gange. Du kommer jo pænt meget til at lægge den lidt ind til ham. Jeg kører efter bolden. Godt sted, Kasper. Han misser. Kun 1 minut tilbage allerede. Jeg synes, det her game er gået sygt hurtigt jo.
Jeg synes, det går psykostærkt. Ja, tak, Ossi. Tak. Nej, nu er jeg ikke ind. Nej! Nej, jeg misser! Jeg er så lort til det her spil. Nå, jeg troede, du var inde. Men tiden fortsætter, ikke? Fordi... Jeg vil så bare ud i overtime. Altså, hvis vi kan holde den her kalder. Hold, nej, det må... Jeg har overtime. Og så jeg kører. Hvis jeg kører, rammer den rundt direkte ind i mål. Nej, jeg ramte den ikke kun, hvis det var kun var mig, der havde ramt den, var den råd direkte ind i mål. Nej, han ramte den først. Han stjal mit 100 ting. Jeg brugte min røv til at skyde den bagud. Ja, nej! Ja! Jeg havde, man ramte en af dem, den ikke? Jeg bliver lige nødt til at se det der. Prøv at se. Du rammer den. Og så rammer selvmål. Første game. Nå, det er sådan der. Men hvordan lavede du det der flip nu? Nå, man trykker igen, ikke? Du skal bare trykke. Hvor rematch? Ready? Ja! Farmaster. Det map tror jeg glad for. Og sige, jeg kører. Men den er jo allerede inde. Okay, sådan der. Jeg kører. Kan jeg gå ud til højre og så boosten, og så kører jeg ind igen? Ja. Jeg skal bare ramme den først. Du skal bare køre, ikke? Ja. Kom nu! Nej, jeg ramte den ikke. Jeg har boost. Ja. Og jeg hoppede op på en af dem, så jeg kunne ramme. Ja, jeg har min blå bil. Min bil er sygt flot i blå. Jeg var altså også klar til at gøre det. Så er det godt, jeg var på vej ind også. Prøv at se det her. Jeg er helt ude på siden. Det var sygt heldig mål. Ham der, han missede den. Ja, jeg har et stort boost. Okay, også jeg har en idé. Jeg kører hele vejen rundt. Jo, se. Nej, men jeg kommer over på den forkerte side. Jeg glemte at dreje. Puh, jeg missede bolden. Jeg tror, jeg vil ramme den. Den røg ind. Nej, jeg klapper den der det hele. Hey, jeg kørte ind i booster, så fik han det. Okay, kom nu. Væk med dig, mand. Ui. Bang. Nej. Nå, jeg troede, der stod 10 sekunder tilbage, men det var bare en navn, der var 10 sekunder. Ja, jeg gider ikke se det dumme nice shot. Ja. Ja, jeg ramte den. Ret godt, synes jeg faktisk selv. Nej, hvis han der ikke havde ramt den, havde jeg ramt den. Bum. Kom nu. Nej, jeg misser! Nej. Ej, den der var lidt ulovlig at misse, mand. Ramte den. Misset. Hey, hold op! Vi er faktisk på samme hold. Ind i væggen. Også, jeg spiller den ind. Eller det gør jeg faktisk ikke. Jeg missede den.
Jeg kommer. Med min far. Sorry, Stossi. Jeg var lige ved at styrte ind i den. Og så gør du bare det der, mand. Altså, jeg havde aldrig misset den der. Det kunne jeg ikke have fundet på. Se. Nej, hvad? Den røg igen. Hvordan fanden tog det der og 3 forsøg? Det vil jeg godt lige vide. Hvordan fanden tog det der og 3 forsøg score den der? Ja, vi kører bare begge to, mand. Nej! Jeg glemmer at lave mit hoppebud. Jeg glemmer hele tiden, man kan dobbelthoppe. De bliver ved med at lave selvmål. Det har du ikke. Jeg har scoret en. Nej, jeg har scoret en af dem. Det var selvmål igen! Jo, jeg har. Fint. Jeg tror, jeg har ikke scoret det. Tror jeg ikke det første mål? Jo. Ej, det gider jeg faktisk ikke. Du. Nå ja. Det var det forkerte mål. Det var fordi vi var orange før. Ej, også sige, den der skulle du have lavet gå. Jeg ved godt, jeg måske har misset den. Jamen, det skulle du ikke have gjort. Jeg var lige ved siden af dig, mand. Jeg havde lavet en perfekt skud. Også du lavede selvmål. Ja, men også prøv at se det her. Jeg rammer den en gang. Jeg misser den, rører over mig, mand. Selvmål. Nej, det var ej. Også i den røde i siden. Den har du. Du missede. Jeg elsker, når man bare kører sådan der med fuld fart, og vi så bare misser fuldkommen. Og jeg missede. Jeg misser konstant. Jeg rammer hele tiden dig i stedet for bolden. Der var den. Hey, du skubbede til mig, Samus. Men, godt skud, jeg lavede der. Perfekt lagt ind til dig. Oh my god. Også jeg lagde en perfekt ind til dig. Ja, det der, den sindssygt spiller også, skulle du ind der. Ja, og så bare... den her runde kan jeg meget bedre lide end sidste runde. Jeg ved godt, vi har skabt vand sidste runde, men den her gang har vi scoret mange flere mål. Den røv ud til siden. Jeg troede, du gjorde det der ud til siden noget. Nej, jeg startede med vores mål. Nej, jeg startede med Nå. Ja, jeg startede med ved vores mål. Nej. Du vil aldrig score bold. Du vil aldrig gå ind i vores mål igen. For det tæller jeg ikke. Han kørte ind i mig igen. Jeg fjerner ham. Vi missede 3. Der var 3 personer på den der, vi missede alle 3. Og jeg missede. Ja, selvfølgelig. Jeg er ond. Perfekt spænding. Og hvad så om jeg skruede 0 mål? Jeg har lavet som 3 assists. Ja, det er rigtig nok, du har lavet 3 sidst. Og det var 3 gode assists. Og du har lavet 1 skud. Ja. Nej, de lignede. Kunne det ikke være lige meget? Der var under 30 sekunder tilbage. Ja, okay. Vi førte 5-2. Var det lige på tilbage? Jo. Exit. Jeg var bare lige tilbage til menu. Det gør jeg også. Ja, jeg kigger lige i item shop. Jeg kigger lige over i det. Jeg kan åbne en boks. Jeg åbner en important drop
Let's go. Hvad får jeg? Hvad får jeg? Hvor fanden finder du de der bokse, halløjse? Jeg fik et eller andet. Jeg kunne ikke lide det. Hvor finder du det der boks noget? Og sig, hvor finder du det der boks noget? Hvor får du det fra? Hvad? Hvor får du det der boks, halløjse? Selv. Jeg tænkte, der er over i siden. Ja, Det er meget. hvad for en side? Nå, skal vi... Og se, jeg har en idé. Kan vi ikke godt prøve en af de der sådan specielle ting? Det her det er bare lige en træning. Også, også, kan vi ikke prøve en af de der specielle ting? Også. Nej, det er kedeligt. Jamen, jeg synes det er kedeligt, hvis vi altid bare prøver præcis det samme. Og det er næste game. Og sige, at... Okay, jeg kan faktisk godt lide det her map. Det ser lidt... Hvad hedder det? Altså, det ser lidt sjovt ud. Jeg kan godt lide det. Ja. Ej, også jeg har... Også vi dræbte hinanden mig og en eller anden. Nej, jeg er ikke. Ja, mig og den der random var... BAM! Perfekt ramt lige ind i målet, ikke? Du ramte mig. Du ramte mig, og så rammer jeg bolden, mand. Det er mig, der ramte bolden. Ej, det var mig. Nej. Hvorfor skændes vi om, hvem der ramte en bold? Kom on, okay. Vent. Det er måske godt mod næste gang. Det står ikke altid Tottenham. Okay, lad os se. Jeg missede. Jeg er sygt dårlig til Rocket League. Kom nu. Aldrig nogensinde. Nej! Nej. Der. Yes! Du er så god, Kalle. Kan der komme en boost bagfra? Ja, det er fint. Fordi jeg offrer mig selv. Sådan så jeg spawner lige ved en boost, og nu kommer jeg. Du. Ja, tak. Nå, hvis du ikke har skruet, så har jeg ramt lige ind i den. Jeg føler, at nogle af de der mål, der du laver, også er lidt heldige. Det var bare vanvittigt. Perfekt ramt. Landa Martini! Ja, jeg missede. Ramt den. Den der bus der vil jeg gerne have. Ossi, du rykkede bolden. Jeg vil have skudt. Ossi, læg den ind. Ossi, du gik i vejen for en boost, mand. Du gik i vejen. Ja, det er jeg faktisk. Jeg betægtede det forkerte mål. Jeg kommer. Nå, jeg missede. Jeg ramte den faktisk. Fordi du kørte ind i mig. Kom nu. De skal altid bare eksplodere mig, mand. Jeg får aldrig lov til... Jeg vidste ikke, du var der, mand. Mandesteg. Han misser! For chancen er, at han er bag. Jeg får godt, jeg misser sådan 20 af dem der, men det taler vi ikke om. Det er ikke mit problem. Nej, jeg kunne til at køre ind i boosten, selvom jeg var fuld booster. Se, jeg fyrede den væk. Det gjorde jeg ikke, jeg fyrede den væk.
Jeg prøver på at lave numsemål. Eller numseklædt ting. Hey, jeg går den forkerte vej. Er jeg på vej hen imod den? Jeg går bare efter den der pil der. Jeg skulle tage at lave numsemål, mand. Lav de selvmål igen. Jeg føler over halvdelen af de mål, du laver, er selvmål også. Over halvdelen af de mål, du laver, så er selvmål. Nu kører vi bare også. Tak for boosteren. Tak for boosteren. Det var sådan. Tak. Jeg missede. Sorry, bro. Jeg missede. But. Jeg missede. Den var den. Okay, nej. Okay, der var en spike. Okay, jeg er klar. Kosser. Okay. 3-0. Perfekt. Det går helt vildt godt, det her. Det var et godt mål. Hvis han ikke havde ramt den, havde jeg ramt den, så den havde gået ind uanset hvad. Det kom legit så perfekt, som man overhovedet kunne. Jeg dræbte en. Sejt. Jeg har set dig gøre dårligere ting. Som jeg var der ikke også i. Tilbage. Du var så tæt på at lave selvmål. Det var ondt. Jeg kommer nu med mit numse. Jeg kommer. Nej, jeg missede.